Jeg ved ikke, om man kan se det, men her oxygen, der går det næsten dobbelt så hurtigt, som der har hydrogen. Og det er simpelthen fordi, at som sagt før, i oxygen den hedder O-, og hydrogen hedder H+. Derfor, fordi der er 2 minus, så vil det gå dobbelt så hurtigt her, så det vil gøre her. Og så kan vi den der, den er allerede fuld af luft. Der er ikke noget vand i, der er stadig vand i. Men nu skal vi vise, at det her er hydrogen, og det gør vi ved at putte den til et stik. Og det vil vi så gøre. Og så det tager en blaf. Ja. Og nu vil vi så vise, at det her er oxygen, altså ilt, og det gør vi ved at se flammen blive endnu større på blodpinden, når den er klar. Ja, den flammer op, så derfor er det ilt, og vores forsøg er rigtigt.